Hej, jeg vil gerne præsentere Rasmus Rogge for jer. Rasmus Rogge her er en nytænkning af den klassiske svømmeplade, og den er tænkt med udgangspunkt i babyer og småbørns fysiologiske udvikling og hvordan de har og deres bevægemønster i vandet. Tanken med roggen her er, at den har de her lidt bredere vinger, som giver et bredere fundament for baby at ligge ovenpå. Det vil sige, at de ikke helt så let tilter rundt og lander på ryggen, som de nogle gange kan have tendens til at gøre på den klassiske svømmeplade. Men på grund af de lidt bredere vinger her, så får de et bredere fundament at ligge ovenpå, og det bliver nemmere for dem at holde balancen. Den er stadigvæk med sin bue her, sin smalle form, er den stadigvæk til, at de skal ligge og arbejde med deres balancesans og deres evne til at opretholde den rigtige position i vandet, men de har altså lidt mere hjælp fra roggen her. Samtidig så er håndtagene placeret i et skråt greb, lidt bredere end normalt, som også giver børnene en bedre mulighed for at komme ned med brystet mellem armene, frem for at de ofte kommer til at skubbe sig op på strakte arme på en svømmeplade. Roggen er designet med en lille hale, det vil sige, at pladen her er længere end en klassisk svømmeplade. Halen den går ned og understøtter barnets bækken og giver et taktilt stimuli, det vil sige, at den giver et lille input på barnets krop, der fortæller hjernen, hey, der er noget hernede, som du lige skal sætte noget fokus ned på. Rigtig mange børn vil gerne, især når de lige har lært at gå, søge op i en lodret position, fordi det er der, det er naturligt for dem at være. Men når man skal svømme, skal man op og ligge vandret. Halen går så ned og giver et understøttelsespunkt helt ned under bækkenet, samtidig med, at den giver det her taktile stimuli, som får hjernen til at sætte en øget opmærksomhed ned til området. Det gør, at børnene har nemmere ved at opretholde en vandret liggende position. Den understøtter kun lige under bækkenet og har altså frihed til, at benene stadigvæk kan arbejde i et bentag, om det er cykling eller hundesvømning eller hvad det er, de har gang i. Ikke så vigtigt. Det vigtige er, at benene har fri bevægelighed, selvom vi har et understøttelsespunkt helt ned under hofte og skamben. Derudover så er der rigtig mange børn, som ikke bryder sig om svømmeredskabernes overflade. Der har vi tænkt roggen ind i en skum, som er et lukket celleformat. Det vil sige, at vandet perler af på pladen her, i stedet for at trænge ind i pladen. Det gør, at når barnet får den overrakt, så er den ikke våd og klam, men i stedet for let og blød at røre ved. Overfladen her har samme struktur og samme følelse som det at røre ved hud. Det vil sige, for barnet er det en kendt og tryg følelse at få fat. Så vi risikerer ikke, at børnene allerede i det, de rører ved den her, siger nej tak til pladen, fordi den føles faktisk rigtig lækker at røre ved og inviterer barnet ind til at bruge den. Så er der formen. Den er formet som en rogge, og det kan børnene se. Den inviterer til leg. Den inviterer til, at børnene har lyst til at bruge den. Alt i alt kan jeg kun være stolt over at have mit navn på Rasmus Rogge her. Det er et produkt, som er gennemarbejdet og gennemtestet, ikke kun af mig, men af et utal af svømmeinstruktører landet over. Rasmus Rogge her er redskabet, som jeg anbefaler alle, der har tumlinge og som gerne vil have, at deres barn bliver mere selvstændig i vandet. Jeg hedder Helene, jeg er børneergoterapeut og babybørnesvømmeinstruktør og medudvikler af Rasmus Rogge.